Hej med jer, og velkommen til. Efter flere måneders pause er jeg endelig frisk nok til at komme ud og fiske. Og det første, jeg har gjort, det er at tage min fluestang i hånden og tage ud til Isefjorden. Jeg er nemlig taget til Kymbyværket for at se, om der skulle være nogle havørreder her. Og jeg tror på det. Jeg tror også, der er en masse hornfisk, men det er havørrederne efter. Så se med og se, om jeg er helt med mig. Det er simpelthen så dejligt at være ude igen i fiskestangen. Ej, det har jeg virkelig savnet det her. Vejret er perfekt her sidst i april, og jeg tænker, ved du hvad, det her det kræver sgu lige en tur til Isefjorden. Jeg overvejede lidt at tage til Roskilde Fjord, men jeg ved det ikke. Jeg føler lidt mere, at Isefjorden den kan gøre det i dag. Jeg ved, at hornfisken er kommet, og der bliver fanget masser af hornfisk. Så må man ikke, der også er nogle hornfisk her i Isefjorden. Jeg ved i hvert fald, at der bliver fanget sindssygt mange i Roskilde Fjord. Så det vil i hvert fald undre mig rigtig meget, hvis der ikke var nogen her også. Og som I kan se her ved Kymbyværket, det er virkelig lavvandet. Så nu fisker jeg lige over noget sandbund her. Jeg prøver lige at komme lidt længere ud, for jeg kan se, at der er lidt... Der er lidt, jeg tror det må være blæretang og lidt vegetation i hvert fald, som havørrederne de super elsker. Så nu prøver vi lige at kaste derudaf og se om der skulle være nogle fisk. Jeg så en enkelt fisker, der gik, jeg tror han spinfiskede et godt stykke foran mig. Det er spændende at se, om han har haft noget kontakt, hvis jeg ellers skulle få fat i ham selvfølgelig. Men perfekt vejr, det er virkelig lækkert vejr. Vinden rammer lige ryggen, så... Det er jo rigtig godt for fluekastene, kan man sige. Masser af længde. Jeg har stadigvæk lidt ondt i knæet, så jeg tror ikke, det bliver alt for meget gang i dag. Holder mig lige her i nærheden. Jeg er begyndt på noget nyt på min Instagram-profil, og det er simpelthen at lægge billeder op af de steder, hvor jeg fisker. Hvor jeg markerer parkeringspladser, jeg markerer... hvor hotspots er, alle de her ting her, for jeg tænker, at der er sikkert en masse mennesker, der ikke kender mange spots. Især, det kan være, at de lige er gået i gang med fiskeriet, det kan være, at de tilflytter eller whatever. Men jeg tænker, at jeg vil lige hjælpe folk lidt i gang, og jeg kan huske, det var noget, jeg selv manglede, da jeg flyttede til København fra Jylland. At, altså, hvor er de gode spots? Jeg kendte jo Maja og Fjord ind og ud, men Roskilde Fjord og Isefjorden, det kendte jeg sgu ikke noget til. Så det var en masse at komme ud og prøve og selv opdage de der fiskespots og spurgte ind på nogle fora, søgte lidt på nettet og sådan noget. Men jeg tænker, at fremadrettet så kommer jeg i hvert fald til at uploade billeder af hotspots, som jeg selv fisker i hvert fald. Jeg kan godt lide, at især når det er så solrigt, som det er i dag, at der er lidt krusninger i vandet, som I kan se, så er der jo masser af krusninger her. Altså for mig virker det som om, altså rent også logisk, så giver det god mening, fordi havørrederne, de er jo mere synlige oppefra, hvis vandet står helt stille. Øj, der er en masse tobiser lige foran mig her. Hold op. Jeg håber, at det kan ses fra kameraet, men hold op. Det var jo godt nok mange. De går lige her, altså lige en meters penge ud fra stangspidsen. Det er måske lidt svært. Altså, jeg tror, det er tobiser, jeg tryk. Ja, jo, det er tobiser. Hold op, der er mange her. Det kan ikke være hornfisk, det her. Hold op. Prøv lige at snige mig lidt tættere på her. Og se, om I kan se den. Altså, nu... Jeg vader næsten direkte oven i dem her. Det er tobiser. En masse tobiser lige her. Prøv lige at løfte mit kamera lidt højere op, om I kan se det. Hold op. Ja, det tyder jo godt. Det kan være, at jeg skal skifte over til en tobis imitationsflue, når der er så mange lige her. Ja, de bevæger sig lige, altså lige den her retning, jeg kigger, og så måske lige 3 meter foran mig. Der er en kæmpe stime.
Nå, jeg bevæger mig stille og roligt op mod det her stenrev her. Nu har jeg affisket det første stykke her fra parkeringspladsen, og så op til stenrevet. Det har brugt cirka 45 minutter på. Jeg har taget det meget stille og roligt. Der er ikke nogen grund til at skynde sig. Jeg kan godt mærke, at mit knæ det føles lidt opudlastet. Så det var bare med at tage det roligt. I dag er heller ikke... Det har ikke været planen, at jeg skulle ud og fiske i 3 timer i streg og bare fiske derudaf, som jeg plejer. Det er første gang i 3 måneder næsten, jeg er ude med fluestangen. Så det har bare været stille og roligt for mig. Bare kom lidt ud. Og det føles som en lille nap lige her foran. Hvad var det for noget? Det var egentlig bare for at komme lidt ud. Få gang i fluestangen. Tag et par kast. Nyde, at man endelig kan fiske igen. Så det bliver sikkert også en lidt kortere video i dag. Fordi jeg tænker ikke, at det bliver en alt for lang fisketur. Men bare rolig, der skal nok komme mange flere videoer snart. Ikke så snart jeg er 100% frisk, så skal jeg virkelig ud og fisk. Og så skal jeg faktisk til Bornholm i sommerhus op ved Gudhjem. Og der skal jeg i hvert fald have min fiskestang med. Både fluestangen og spindestangen, fordi der tænker jeg, der skal jeg satme ud og se, om jeg kan fange nogle havørreder, som Bornholm ellers er kendt for. Så hvis I kender nogle spots på Bornholm, gerne i nærheden af Gudhjem, så må I virkelig gerne sige til, fordi jeg er helt grøn, når det kommer til Bornholm. Der har jeg aldrig fisket før. Så det bliver jo i starten af juni, så jeg tænker sådan lidt, det bliver lidt aften. Måske endda lidt noget natfiskeri. Men det må vi lige se på. Men jeg tænker da i hvert fald, at det bliver lidt, der bliver tid til lidt aftenfiskeri. Efter nogle havørreder. Oh, der var lige en fisk. Jeg ved ikke, om I kunne se det. Der lige var oppe og vende der. Jeg kunne ikke lige se, hvad det var. Om det var en hårfisk, eller om det var en... Om det var faktisk bare en havørred. Men der var lige op, et eller andet oppe at vende. Jeg glæder mig til at se hjemme på videoen, hvad det er for noget. Jeg skal lige se, om jeg kan komme derud. Hvis den ikke er... Her. Det var lige præcis der, at den var op. Nå, det var lidt fiskeriet for i dag. Det blev desværre ikke til nogen fisk, men halvanden times fiskeri her i rigtig dejlige omgivelser og rigtig dejligt vejr. Det er det hele værd. For mig var det bare vigtigt at komme ud efter 3 måneders pause. Vi så lidt fisk, der var oppe at vende. Jeg tror, det var hornfisk, og bare det at kunne komme ud, det var dejligt, det må jeg sige. Jeg vil rigtig meget gerne ud og fiske igen, lidt oftere her i den nærmeste fremtid. Så forhåbentlig kan I se flere videoer fra mig af på kanalen. Tak fordi I så med, og knækker brigt ud.